Hej Lærke. Hej. Hvor er vi på vej hen nu? Vi er på vej hen til færgen. Hvor skal vi hen? Vi skal til Duodde på Bornholm. Hvor er vi så henne nu? Vi er i Sverige. Glæder dig? Ja. Det er spændende. Hej Dina. Glæder du dig også? Hun siger ja. Hej, jeg glæder mig. Dina, hvor er du henne? Dina! Nu skal vi vinke til bilerne. Farvel. Nu skal vi på strandbiler. Far, tag din tempo. Ned i kilden. Hvor skal vi hen? Vi skal til stranden. Vi skal til stranden. Hvad laver I, Max? Gravet hul. Vi graver et kæmpe hul. Nej, vi prøver i hvert fald. Max, må jeg prøve at støtte nu? Og hvad er det? Ja. Hvor er vi henne? Hvad er det for en ø? Danmark. Bornholm. Og Max er ved at grave sig tilbage til kineserne. Han er ved at grave sig tilbage til vandet. For vandet dernede er meget dårligt. Hej Dina. Hvor skal vi hen? Glæder du dig? Hvad skal vi, Dina? Hvad skal vi deroppe? Tag det lettere, ja. Og vand. Og vand. Det bliver spændende. Ja. Hej Lærke. Hej. Hvor er vi endte henne? Vi er på Rundetårn. Rundetårn? Ja. Nå. Er det en rundkirke, du mener? Ja. Er det i Bornholm? Ja. Er det Østerlars? Ja. Nå. Er du glad? Nej. Det er Max er glad. Regner! Hvor er du henne nu? Jeg er henne ved at lave sådan noget, hvor man kan lave smykker og forskellige ting. Hvad er de lavet af? De er lavet af glas. Skulle du ikke have været i ekodalen? Nej. Hvorfor ikke? Det skulle jeg bare ikke. Det er fordi, det regner for meget. Ja. Max, jeg brugte den der. Ekodalen har lukket regnet. Max, jeg brugte den der. Hvad skal vi lige bøje den anden her? Nej. Hvorfor lige bøje den? Hej Lærke. Hej. Hvad har du lavet? Det her er ikke mig, der har lavet den, men det er min stop, har lavet som min far. Og jeg har lavet en firkant, som skal blive sin helskede med et hjerte. Det er flot, tror du? Ja. Og der? Hvad har du lavet, Max? Den der. Hej far. Hej. Hvor er vi henne nu? Vi er i Hammershus. Og hvad kan man se der? En gammel slot, der er revet lidt ned. Er den revet meget eller meget? Det ved jeg ikke, men det er det, vi skal finde ud af. Det kan du fortælle mig senere. Ja. Hvad tror du? Jeg tror, den er revet meget ned. Meget ned? Det må vi jo se. Hej skat. Hvor skal vi hen? Ved Hammershus? Mm. Ved du, hvad det er? Nej. Nej, det finder vi, når vi kommer frem, ikke også? Hvad? Prøv at se.
Hej Dina. Blå, der gik fri. 1, 2, 3, det er en gul, der gik fri. 1, 2, 3, og det er den blå, der gik fri. 1, 2, 3, det er den. Grønnen. 1, 2, 3, den gul. 1, 2, 3, og det er den grønne. 1, 2, 3, det er blå, der er giftig. 1, 2, 3, det er gul, der er giftig. 1, 2, 3, det er blå, der er giftig. 1, 2, 3, det er den grønne, der er giftig. Anna, der er også rød. Ja, 1, 2, 3. Hvor skal vi hen i dag? Vi skal hen til Ekodag. Bliver det sjovt, Dina? Ja, siger hun. Hvad skal vi lave derhenne? Vi skal lidt af papir og væg. Hej, Lærke. Hej. Hvor er vi? Vi er i Ekodag. Ved du, hvad det er? Jeg tror, det er sådan et sted, hvor man kan gå ruder. Vi tager den blå rute. Den er 1,2 lang. Okay, det kan vi lige klare. Ja. Og det er den korteste. Ved du, hvad Møller han drikker? Han drikker øl. Skal vi prøve at finde ud af det? Ja. Prøv at råbe. Hvad drikker Møller? Red Bull! Hvad drikker Møller? Sodavand. Han drikker altså sodavand. Hej Lærke. Hej. Hvad laver du? Jeg skal op den her vandbane. Hvor er du henne? Jeg er
Rendeskovshaven? Ja. Nej, det var det, den hed. Tror du, du klar? Tror du, du overlever den der? Ja. Nu gør jeg det. Så er det Max, du, han vælter, han vælter, han vælter. Nu prøver jeg at tage den. Angelina, han kommer op i månen. Op til månen. Er du bange? Hej Max. Hej. Hvad laver du? Jeg føler mig på en fest. Appelsin. Appelsin. Hvad laver du, Dina? Jeg er på kamelen. Du er reddet på kamelen. Så prøv at gynge lidt højere. Nej, jeg kan ikke se. Det er bare flere gange. Og hvorfor tager du så billeder af mig? Hvor er du henne, Dina? Det er. Er det sommerhus? Ja. Er det dejligt? Det er endnu større. Endnu større sommerhus. Hvad har du lavet i dag? Jeg sidder med svømmekugle. Og hoppe på trampolin? Ja. Og spille fodbold. Ja, hvor hyggeligt. Hej Lærke! Hej Anton! Hej Lærke! Hej Lærke! Hej! Er I friske? Ja! Er I bange? Nej! Nå, hvorfor er I ikke bange? Fordi den ikke er særlig vild. Nå, I er kedelige. Nu skal vi svømme. Hvad laver du lige? Far, nu kommer det. Skrig!
Åh, oh, det er søndag, ikke? Nej! Ja, så kan det nok være, at der bliver gang i historien. Er de to skal ud? Hvorfor du ikke at tage dem? Kan jeg gøre det, Anton?